sidste video sluttede vi med at vinde 4 games i streg, men jeg rankede ikke op, så jeg var sikker på, at hvis bare jeg startede med et win i dag, så ville jeg rank op. Den ligeglade type. Men tingene, de startede desværre rimelig tough. Første game, disconnect, nederlag. Andet game, rage quit, nederlag. Men jeg kæmpede mig tilbage. Det kører det her, mand. Kom bare. Jeg rammer ham rigtig hårdt her. Og der! Og dagens video, den starter ved det tredje game, hvor jeg virkelig skal rive mig selv hårdt i nakken for at få revet mig op af mudderet, efter jeg har haft 2 virkelig nederlag i streg. Husk at like videoen. Enjoy. Vi laver et comeback i dag. Nu får vi det mindste udlignet. Jeg skal lige samle mig selv op fra gulvet og prøve lige at tage det seriøst her. Puh, jeg synes, det er svært. Så svært. Og det var egentlig games, hvor jeg også lå... Jeg tror, jeg lå nummer 1 i begge af de games, vi tabte. Altså, men ja. Det er team game, og du kan ikke gøre det hele selv. Du skal have dit hold med. Og hvis de disconnecter og scanner sig det ene og det andet, så er det bare en lille smule svært, det hele. Der bliver flashet ud her. Good stuff. Lad os gå mod kick. Og der bliver sagt... help from behind. Nice smoke. Wow, han får alligevel tagget mig i fusserne. De kommer bagfra, jeg planter bare 100. Jeg skal bare plantes hurtigt her, så vi kan få den fordel. Han var der. Jeg kan ikke s- Wow! Han kom forbi. Spændende. Wow! Jeg er så død her. Oh my god, oh my god! Don't be. Holy! Kan I huske det der, jeg sagde om, at man kan ikke gøre det helt alene, man har brug for holdet? Well... Nogle gange kan man. What the fuck? Okay. Okay. Det var... så er vi ligesom i gang her. B. Det var sygt, det der. Så er jeg ligesom med igen her. Det kunne jeg alligevel godt få et smil på min læb, det der. Det kunne godt lige give mig et smil på læben, det der. Lækkerier. Så lad os prøve. 3-2. Vi skal have ændret momentum her til den anden side. Der kommer flashes ind, altså ind fra B, men jeg går ikke ud fra, at de stormer ud igennem. Det kunne de nok godt finde på. Man ved aldrig. Jeg har lyst til at gå ud i midt og overraske sniperen. Wow, han besad. Okay. Super. Han var midt. Kom bare. Behind. Der er en til her åbenbart, tror jeg. Jeg synes, jeg hørte en, der skubbede. Kan det passe? Kom med. Lækker, tak skal du have. Jeg ved ikke, om der kunne være flere deroppe. Plant for short. Wow, jeg havde ikke lige forventet at se ham der, men hold nu ferie, det går godt. 9-3. Okay. Let's go. Okay. Vi er tilbage. Okay. Overvej, om jeg skal lege lidt kort. Lige se, om jeg kan få pillet en der. Jeg har AWP'en. Jeg føler, det er min stærkeste gun. Og jeg føler godt, jeg kan spille med på den rank her, så. Men nu må vi se. Hvor de B, eller hvad? Wow, han er allerede død til sniperen. Wow, jeg troede faktisk, jeg fik ham der. Ingen grund til at tage den. Nej, okay. Vi er ikke engang ude på lang. Okay, fail. Så kan jeg lige så godt blive her og hygge lidt, hvis ikke engang vi er ude. Jeg passer på, at der ikke kunne være en, der kom fra B, der bare sådan vælger at gå hele vejen rundt omkring og være irriterende. Kunne de finde på at pushe double doors, bliver de jo tålmodige nu og tænker, at vi har vundet den runde her, nu går vi bare ud. Den er altså hård. 2-4 her. Må man ikke næsten gå ud fra, at de er for nysgerrige til, at de bare lader os sidde her? At der i hvert fald er en af dem, der kommer ud og tænker, ah, hvad er det, jeg skal lige ud og se, hvad de laver. Og så bliver de bare flækket. Eller hvad? Okay. Nice. Der var en, der var nysgerrig i hvert fald. 2-3. Eller 2-3 hedder det. Tryk fordeling. Okay.
Nu bliver jeg nok pushet fra den anden side her. Jeg fik bomben samlet op fra min mate. Spørgsmålet er... Spørgsmålet er... Skruer lige lidt op for mit headset. Nej. Så er det 1 mod 2, men må ikke de bare spiller tid, altså GG. GG, der er ikke så meget at gøre her. Jeg burde nok bare save den her egentlig. Alt jeg overhovedet kan. Jeg skal i hvert fald ikke dø med den nu. Øv, nederen. De møder dem Double Doors. Jeg går ned og hjælper. Jeg går ned og hjælper Double Doors. Der møder de dem, ser det ud til. Bumpen er nede. Rigtig lækkert faktisk. Grenade. Rigtig grenade. Let's go, guys. Det er orden der. De kommer short nu. Tænker vi, skal vi ikke bare vente på dem? Det er lidt for sent han. Jeg må nok hellere hjælpe ham her. Short. Bro, to short. One, two side. Okay. One short. Side. Ja, yeah, just let them come. Let them come, double doors. Got one. One double. Nier med ham. Okay. Nice. One more, bro. One more. Just let them come. Let them come. Ikke det der... Peak. One peak. Time. Nej, don't peek, ikke det der peak show. Lad ham nu bare komme. Vi har bomben lige her. He's coming short. He's coming from short. Just leave him. Nice. Is på, drenge. GP. Front tunnel. Er det B eller hvad? Jeg synes de går helt amok med at kalde B. Skal ikke alverden B. Jeg ved ikke lige, de er i tunnels. Low HP. Inside B. Tunnel, low HP. Short. Fuck. Ah, han død. Okay, godt. Two, ah! Undertal. Så står det sgu helt lige 5-5. Vi har ingen penge. Vi har ingen penge helt lige her. Jeg tror de hygger sig herinde i tunnels. Eller hvad? Stille før stormen. Hvordan kunne jeg miss? Kunne man få en ninja defuse her? Desværre. Tæt på. Very close. Han har ikke noget defuse kit. All dead defuse. Okay, han lod ham den anden med defuse. Ja! Er du dansker? Ja, man! En fælles gommerat. Er du dansker? Ja, ja, man. Hvad så? Hvad ved du, man? Skal vi til derby eller hvad, man? Og se noget bold? Kunne jeg fandme godt tænke mig, at jeg kunne? Okay, vi får en her, let's go! Prøv at se, scoren, den taler for sig selv. Johnny to the Jesus, jeg fortjener ikke at være hernede. I hiver mig ned! Trækker mig ned i mudderet. Kom bare. Er det en scout, jeg kan høre, der står oppe i spawn? En scout, jeg kan høre i spawn, what? Lige lidt mere op for headsetet her, jeg skal altså have rigtig lækker lyd her. Okay. Hvad gør vi? Havde vi samme tanke, kastede vi begge sådan høj? Bomb short. Short long is. Altså jeg kan jo godt spille lidt ligeglad her. Jeg fik en assist der, nice. Han løb op på shorten til de andre. Nå, han trak sig. Det er selvfølgelig nok en ting, jeg kunne have forventet. Der står ikke en bag døren vel, så går jeg ned! 13 kun på ham der, hvorfor gik jeg ud?
Det er et kæmpe misplay. Jeg skulle have været blevet. Hvad skal jeg ud for? Vi har en der bomben short. Det er mig, der er idiot, jo. Please, mate. Vi har så meget brug for den her. Good shit, man. Jeg har så meget brug for det win her, man. De to deprimerende nederlag til start, men jeg kan ikke håndtere det her. Kom så. Nu gør vi det, drenge. Nu gør vi det. Vi rejser os. For den bajer, vi er faldet ved. Jeg køber shotgun igen som en madman, der stormer ud double doors. Det kommer ikke til at ske den her gang. Lad os lige se. Hold da op. Ja, okay. Jeg tror faktisk, jeg stiller mig short med den her. Og håber på et eller andet. Vi har ikke nogen i midt, vel? Jo, vi har en midt. Er det sniper? Det er gul. Hvad har gul? Det her, det kunne godt fungere. Okay, vi har en, der er gået igennem døren midt. Det er bait, tænker jeg. Nice. Den taber jeg. På den her afstand med shotgun. Jeg hopper lige op bare, så han får en mulighed for at ramme mig, bare for at drille ham lidt. Han går ind igen og piller den næste. Jeg kommer til skade med en teammate, my bad. Jeg hjælper min mate her. Vi har to inde i B. Så jeg hjælper fra den her side. Push. Åh, de rotated. Nice. Yeah. Der var så kun en, men han rotated. Var der slet ikke noget web hernede egentlig? Det er måske også der skal forestille at have websene. Det er fandme godkendt det her, man. 8-5. Here we go, let's go. Sidste runde, muligvis. Burde jeg ikke lige skifte her til en Colt. En M4A1. Lige at være en mandemand. Det tror jeg fandme, vi gør. Hvad så? Er I lang? Nej, du er kort. Han stormer korten med P90. Klassiker! Gotta respect it. Klassiker! Er det kort? Ja, de kommer godt nok over ved kort. Der er mange steps. Jeg kunne høre dem. Jeg kan høre et helt fodboldhold løbe over på korten. Jeg kan høre et helt fodboldhold herover der bare... Hvorfor har jeg ikke nades, mand? Det er fordi, jeg ikke har råd til det. Okay. Wow, er der en... Hvad fanden, du kunne godt lige have sagt, de er ude på site lige pludselig, mand. Helt sikkert. Voice comms, we don't use it. Voice comms, vi prøver på at stoppe med at bruge det her omkring, åbenbart. Det er godkendt der. Det er fandme... Altså, you gotta respect it. Han kommer rushende med kniven der til sidst. You gotta respect it. Det er fandme modigt. Så tager vi den altså. Endelig efter to lorte games. John said Jesus. Altså, vi er jo stadigvæk deranket fra vores sølv. Altså, det er helt... Vi skal rank op en gang for hver dag, hvor vi var. For en video eller to siden. Jamen, det er helt skrækkeligt, mand. Og jeg vandt 4 games i streg uden at rank up. Jeg kan ikke have det. What is happening? Give me those ranks, man. Hey. Hello, my man. Hey, guys. Hello. Good luck. Hello, my friend. How are my friend? Kiss? Damn. You only got it. All right. Er hvad for noget gatte? Johnny got. Åh, Johnny got det, ja. Johnny got det. Ja, boy. Udenfor. I'll try to 1-7. Hvad gør vi her? Jeg løber ud og hjælper. One is on the silo, yeah. Green. Det er oven på mig også. I kill him. One is on the silo. I kill him. Det er så i orden. Vi står stadigvæk. I kill him. Outing. Det kører det her, man. Kom bare. Han fik min mate. Den vaskægte 101. Han lader, han hopper.
Jeg rammer ham rigtig hårdt her. Og der! Hvor er det lækkert! Fanden med det. Okay, det var næsten et ace. Hvad fanden sker der? On a roll. I go outside. Did you just see Johnny get it? I go outside. Johnny get it pretty good? Johnny got it. Johnny got it. Johnny got it. Johnny got it pretty good. Outside. Red container. Der er en indenfor her, i hvert fald. Jeg tror ikke helt, jeg rotater endnu. Vi har også webs på dem, de skulle gerne kunne holde den der. Ja, ja. Ja, ja. M4'en gør sit arbejde. Men nu skal jeg ikke... Nej, prøv at vente. Jeg skal ikke gå ind i en shotgun her. Det ville være det værste, der faktisk kunne ske. Ja, han er her med en P90. Det... What the fuck? Hvad er det for en steps, jeg kører? What? Hvad? Han planter, eller hvad? Jeg kunne have steps. Var det ovenpå, jeg kunne have steps? Okay, døden. Jeg skulle lige se, jeg vidste bare, at jeg ville løbe ind i en P90 eller en shotgun. Jeg skulle lige så sige det. Hvorfor er det, at jeg overhovedet går ud og kigger med den der M4? Nå, lidt kedeligt at være indenfor der. Jeg møder ikke en, og det gør jo heller ikke en masse gavn på min score, men jeg dør heller ikke. Zero deaths, og det er jo faktisk den eneste fra mit hold, der kan prale af. Skal jeg hjælpe udenfor den her gang? Eller skal vi gå ud fra, at... Nej, nu kommer... Vil du være så flytte dig? Nu kommer de bare stormende den her gang. Sorry. Den her gang sker der rent faktisk noget indenfor, ser du til. Bumpen er nede. Hvad sker der, man? De bliver fuldstændig en der nedslagning der. Vi har en udenfor her, der hygger sig lidt. Jeg kommer ud og hilser bomben. Wow. Altså, det er sgu da ikke nemt at beholde sin førsteplads, når ikke jeg må få lov til at fight med nogen af dem. Og vi er enige om, den scout, ikke også? Jeg skulle lige til at smide kolden, som jeg altid gør. Hey, den er MVP! Nå, god. 4-0, baby! Jeg giver ikke en tur til London, baby! Samme om, baby! Det er Johnson, baby! Lækkert. Right, jeg går udenfor nu. Og se dem komme indenfor, ud over det hele her. Nu kommer de indenfor. Og se dem, hvordan de kommer indenfor nu. Det ved man bare. Sådan er det. Nej! Så er de kraftedeme inden for alle sammen! Ej, hvor er det ulækkert. Hvor er det ulækkert! Det mener jeg. Har de lyd på? Det har de! For helvede! Nej! Så greedy er. Så er det bare at have nogle kills, så går jeg udenfor. Så er de selvfølgelig gået indenfor. Altså, det er utroligt. Og prøv at se, de var alle sammen indenfor. Johnny, for helvede, behold nu bare din position i stedet for at throw det her game. Åh, jeg vil bare så gerne være dygtig. If anyone want AK. I want you. Daddy. Damn, it's getting hot and juicy. Yeah, yeah, yeah. Jeg kunne godt tænke mig at se om I kom. Hvorfor er det? Kan jeg... Jamen det siger du ikke. Det er da klart nu, når jeg går... Nej, problemet, de er sgu da... De er spawn. De er spawn. Rolig nu. De er spawn. Ja, vi er to mod tre. Jeg tror, de er inde. Went outside. Okay. Alright. One drop down from silo. I penetrated him. Face tangled in flash buff, jeg kan. Altså, kunne de være her til venstre, eller hvad? Det kunne de nok godt her, eller hvad? Er de gået nedenunder i kælder? B for bunker! Det har jeg... Det var en, der skrev til mig i kommentarfeltet, det så jeg. B som bunker, det er nedenunder, ikke? Det er hernede. You never hear me humming when I'm coming and then I'm doing stuff to your ansigt. Okay.
Never mind shift gameplay. Det er faktisk ikke noget, vi bruger omkring. Det kan jeg så lige fortælle. Hvem ligger der? Nice try. Når først de kommer ned i B, ikke også? Det er bare det værste sted. Der skal man virkelig, altså... Hvis de får lov til at gå B... Det, sådan tror jeg også, mappet er designet, kan det ikke passe? At B, den er virkelig svær at komme ned og gøre noget ved. Hvis først de får lov til at komme ned i B, men B er også svær at komme ned i. Har jeg ikke ret? De skal løbe hele vejen langs her udenfor for at komme ned i B. Ellers så skal de ind igennem her. Så den er også svær for dem at komme ned i. Men når først de er i B, så er den bare lort at defend. Eller nem at defend. Den er lort at overtage. Wow. Thank you, my man. Wow! Vi har smidt to nu. Vi har smidt de sidste to her. Det er ikke så godt. Mit team har massive webs. Jeg burde måske bare købe en armor og så rullet med nogle af dem. Samle deres våben om. Det her skulle nok være det bedste. Jeg skal love for, at jeg fik en vanvittig start. Jeg har fået et kill siden, skal det lige siges. Så... Rusher med en shotgun uden armor, bare fordi jeg kan. Vi står her. Vi hygger den af. Okay, fik sniperen, fik sniperen. Fik skadet ham. Den anden, tror jeg. One mod outside. Okay, tror vi... 3 mod 2 her. 2 mod 2. Okay, okay, okay. Ja, nemlig, nemlig. Se, hvordan han bare vader ind i de scope her. Okay. Den skal vi have, den her, det mener jeg. Og det havde vi så også. De er faktisk begyndt at komme rigtig meget indenfor. Dengang jeg startede med... Kom lige til at holde min mikrofon ind. Okay. De er faktisk begyndt at gå rigtig meget indenfor. Lige dengang jeg startede med at gå udenfor, der begyndte de at komme rigtig meget indenfor. Spændende sager. Den ligeglade typ. Den ligeglade typ. Johnny Teddy Jesus her, den ligeglade typ. Den ligeglade typ. Det er det, jeg mener. Den ligeglade typ. Han var hurtig. Så er vi på T-siden. T-siden. Always look on the T-side of life. Bodum, bodum. Jeg har lige fået en besked. Jeg burde virkelig ikke kigge på det. Okay, okay. Der er bare en dernede. I also cover you. I cover everyone. Jeg er bange for, at de faktisk skulle... Whoa. Shit. This is not good. This is not good! Tabt. Well. Se hvem der starter med bomben. Overvej lidt at gå... Udenfor. Should we try outside? Ja. Ja, hvor lækkert! Ja! Let's go! Fem i orden, AK boys. Og så når en af jer lige bliver... Okay, dobbelt silo gameplay, helt sikkert! Jeg tager lige din AK. Du skal bare lige sige til, når du dør. Just say when. Okay, helt sikkert. Rambo-våbnet piller lige alle vores silo boys. Hvad med godkend? Ej, det var indenfor, eller hvad? Rigtig fræk granat, der er. Han lige placerer lige oven i vores teammates ryggrad. Super duper. Er der snart et web ned her, eller hvad, mine damer her? Det... Outside boys er blevet til GG boys. Vi ændrer klan-navn. Oh no. Men jeg har... Altså, jeg har økonomi. Det er der så ikke rigtigt. Nu købte de jo så der. Let's go inside. Inside who? Your mom. Damn. Det er et vildt sted at være inde. Det bliver jeg bare nødt til at sige. That's kind of crazy. Og jeg køber bare lige let her. Jeg har faktisk også mange, der har skrevet til mig, hvorfor jeg ikke køber maskinpistoler i stedet for shotty. I like it, the shotty. Det kan jeg lige skal sige. De kommer helt sikkert rushen ud her. Det, nu kan de se, at der bliver lavet så meget larm, så ham... What the fuck? Hvem fanden blev lige electrocuted? What is going on? Hvem blev electrocuted? What, man? Der er ingenting, der fungerer! Nu går jeg udenfor med en stor fed AWP lavet med. Og så hilser jeg på alle, der vil snakke. Alle, der vil snakke, de skal have en længste dial. Ej, okay, hvad sker der her?
Johnny til det. Jesus, man kan genkende ham. Hvad laver han dernede? Hvis jeg overhovedet vinder den her, får jeg så overhovedet point for noget som helst, for jeg bare lægger og sutter den af dernede. Let's go outside, boys. Det er de outside boys, ny clan. Mixtape ud snart. Rammer ingen skid, helt sikkert. Ja. Bliver rushet her, helt sikkert. Ja. Kommer flash, eller hvad er det? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, helt sikkert. Vi har faktisk en lige her, åbenbart. Jeg ved ikke hvorfor, men det har vi. Jeg tror... Hvad? Jeg ved ikke, hvor vi er. Hvem er hvad? Han var indenfor ham, jeg så på radaren. Okay, helt sikkert. Ja, jeg var meget forvirret. Jeg ved ikke en skid. Jeg prøver at lade, som om jeg ved noget. Men jeg ved ikke en skid, mand! Ej, det er aldrig gået så skidt. Jeg er til dig nu. Jeg logger ud. Jeg afinstiller. Kan ikke mere. Jeg nåede engang at affyre skud, gjorde det. Det var min AVP-runde, det der. Det er det, vi har set frem til. I 25 minutter eller sådan noget. Det var min AVP-runde, det der. Fuldstændig rykket rundt. Og nu kommer der til at stå fuldstændig lige uafgjort. 6-6 efter den her. Ja, det kan lynhurtigt blive et laus, det her, ladies and gentlemen. Men der ham her, han sniger sig rigtig sneaky ud her. Og får et easy frag. Lad os se. Hvad kan det blive til? Han er sneaky. De har ikke hørt ham. Det er shift gameplay. Men han mangler et ansigt. Han mangler et hoved nu. Og jeg er ikke anatomiekspert, men det gør det sværere at vinde runder, hvis ikke man har et ansigt. Så, ja. Øverst til ham. Jeg har lyst til at købe shotgun igen, bare for at være en idiot. Føler ikke rigtigt, vi kan gøre noget som helst rigtigt i den her. Okay. Hvad gør vi? Vi rusher ud her med P90. Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Det er my kind of gameplay. Vi er terrorister. Der skal rushes. Du er bare ude nu. Du er ude. Hvor er det lækkert. Hvor er det lækkert. Godt at se dig. Godt at se dig. Vi skal fandme have gang i de fusser der. Hvor er det lækkert. Ja, du går bare op. Jeg går bare med. Vi kører bare. Ja, vi er der bare. Kom bare. Ja, vi kører bare. Ja, vi kører bare. Ja, vi kører bare. Ja, vi kører bare. Vi kører bare. 7 HP. Hvem må bruge for mere? Jeg har ikke. Vi kører bare. Ja, vi kører bare. Ja, vi kører bare hele vejen rundt her. What the fuck var det? Det var ikke min mate, det der. Jeg er den eneste i liv. Hvorfor er jeg den eneste i liv? Hvad blev der af mit hold? Og så den der disrespect HE, han lige kaster, fordi at han har så mange penge, at han kan godt bare lige kaste en HE, efter vi har tabt. The disrespect. Det er så sygt, vi taber den her. Var vi ikke foran 6-2, tror jeg? Og nu thrower vi den her for sindssygt. Jeg har ingen idé om, hvad der foregår, men det er ikke gode ting i hvert fald. Nu prøver jeg sådan altså den ulækre. Jeg ved ikke engang, hvordan de gør. Det er noget med at gå herop. Hvor kommer man så? Nå, så kommer man herop. Nå. Ja, okay. Jeg troede, jeg skulle op på siloen. Det var ikke lige helt det, der skete her, faktisk. De har lidt for meget selvtillid, de her CT. De har lidt for meget selvtillid, de her CT-spillere her. De vader bare all over the place. Hvor er bomben plantet? Er den plantet nede i B, eller hvad? Where did we plant? Okay, det er B, B. Okay. Thanks. De har lidt for meget selvtillid, de CT-spillere der. Altså, de vader jo bare over hele kortet, som om, at det er privat ejendom. Hvad fanden sker der, mand? Okay, kom så. Oh, let's go ramp again. Let's go. Hvad fanden sker der? Mit armlæn er begynder at kræfte mig og disobey mig nu. Hvad sker der? What? Og jeg hørte ikke engang, hvad... Vi har en AFK, mine damer her. Vi har en AFK. Det er Ice Fuzzy, som lige står og køler lidt af. Klassiker. Let's go, Orange. Where is bomb? What the fuck? Orange, come. I'm coming. Throwing smoke. Laying down some fire. Hvor skal jeg plant? It's clear. Yeah, plant fast. Jeg ved ikke, hvor jeg kan plant. Her. Fint nok. Window. Oh, okay. Jeg aner ikke, hvad vindue er.
Holy shit. Single dodge. Nej, hvor er det godt spillet. Han går ind, croucher, bum. Lige efter, han har pillet en. Ej, nej, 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 nej. Hvordan kunne du ikke få den der? Nej, hvordan kunne du miste den der? Nej! Okay, tid, tid, whatever, tid, whatever. Whatever, whatever, whatever. Jeg kan ikke mere, jeg kan ikke mere. What? Shit! Jeg er nærmere uden på tøjet nu. Nu kan jeg simpelthen ikke mere. Det er simpelthen, mit armlæn spiller imod mig nu. Jeg kan ikke mere, jeg kan ikke mere. Det er... jeg kan ikke mere. Kan ikke mere. Okay, thank you. Det er sygt, vi får en uafgjort nu. Altså som minimum. Det, jeg føler ikke helt, vi fortjener det, men det er den båd, vi... Hvad gør vi nu? Altså, jeg tager ikke løb for os, mand. Lige så... Går vi bare derned igen, eller hvad? Altså på et eller andet tidspunkt må de sgu da stoppe den. Hvor de bare tænker, nope, ikke den her gang. Ja, lige præcis. Ja, nu kommer de sikkert bag for os. Ja. Vi bliver. Wow, no scope, vinder sig bare lige. Blæser mig. Det værste det er, at jeg er tilfreds med en uafgjort. Altså, jeg er virkelig tilfreds. Jeg skal faktisk have opgraderet min score. Jeg rank op på en draw! Åh, min nips! Hello, guys. Ladies and gentlemen, vi har fået opgraderet kill-counteren her. Eller kill-count... Killstreaks. Nej, win-counteren. Is this here, Luske? 12-8 og 2 draws. Jeg rankede op på et draw. Det er faktisk fedt nok lige at få bekræftet, at man kan det. Okay. For jeg var meget i tvivl om, altså om ikke det skulle være wins og losses, man rankede op og ned på. Men rankede op på draw, det må virkelig også betyde, at spillet sådan har erkendt, at hey, det var sgu nok en fejl. At least one long. One grave. At least two or three long. It's long, it's long. Okay, okay. Bomb is grave. Nice, han kommer over bag ved ham. Nice. Ikke en af os dør, okay. Start! Starter hårdt ud her. The disrespect, okay. Piller kun lige en enkelt, men det betyder ærligt talt ikke en ski for mig. Jeg har faktisk ikke kaldt nogen position her. Wow. Okay. Der er vist mere eller en, der lige oddser på, at det bliver en rush bait, den der. Lad os se, om de får ret. Der er i hvert fald en lang. Der er i hvert fald en lang her. Midden long. One mid with scout, I think. De kommer ud af tunnels nu. Jeg må nok lade livet hjælpe lidt. De går helt amok, mine teammates. Ja. Nice. Wow. Der står to heroppe. Vi burde ikke chase dem. Jeg siger det bare sådan, at jeg ligesom har sagt det højt, at vi ikke burde gøre det. Jeg har sagt det højt, at vi ikke burde gøre det. Ja. Jeg har sagt det højt, at vi ikke burde gøre det. Jeg har sagt det højt, ladies and gentlemen. Jeg har sagt det højt. Scout. Det er altså desperationsforsøg, når man render rundt med den her bad boy. Prøv at se mig. Jeg er god med den til gengæld. Det er ikke et desperationsforsøg, når jeg gør det. Jeg er god med den. Prøv at se her, mate. Du skal bare kigge til højre her. Kig til højre her, så kør det. Hvis du bare lige kigger til højre her, prøv at se her. Bra. Hvad fanden? Hey. Hvad? Sure. Did you just kill two of you? What's going on? Jeg har stadigvæk en PL-5 så her. Wow, han ramte hurtigt! Jeg prøvede at komme op på site for at vi smider den her, det er en katastrofe! Jeg fjoller for meget! Play time. Please, ikke. Ej, hvor er det sygt. Jamen, spray, det skal du helt sikkert nok vinde med! Siger jeg. Okay. P90 gang. Så han acede os lige, eller hvad?
Han rammer også med, oh sorry, derovre, eller hvad? Nej, det er ikke ham. Det der, det var nok det vildeste nogensinde. Okay, okay. Altså, det var det vildeste nogensinde, det der. Han siger, oh, altså, wallhacker han, eller hvad? De snakker om report. Jeg vil gerne indrømme, det her, det, altså det her game, det gik fra rigtig sjovt til rigtig lort, rigtig hurtigt. Altså for særen da. For særen da. It's not even funny, hvor hurtigt vi jo, amen, for guds skyld da. Ja, 1-0, højt humør, alt kørt bare, så fjollede vi lidt i runde 2, jeg gjorde i hvert fald, jeg fjollede lidt for meget, og tog det ikke seriøst. Og siden har vi bare fået hook. De blev ved med at sige, at ham der Omlav Ø der, er en wallhacker. Ah, det er sådan lidt svært ved sådan nogle ting. Jeg skal have meget klare beviser, før jeg hopper med på den der, fordi at... Altså ja, han flækker der ansigter, men han kan også bare have et godt game. Ej, hvor er det lækkert med den AOG der. Hvor er det bare rigtig lækkert at se. Burde jeg spot kort? Ikke, jeg tror, jeg kan dræbe nogen kort, men... Bare lidt sådan, at de kan få lov til at gøre deres ting med den AOG der. Hvor er det godkendt, mate. Good job with that AOG, man. Eller AUG. Hvad fanden man kalder den? Jeg gad godt have et web her. Ej, jeg skal så meget have et web her. Jeg skal så meget have et web her. Ej, hvor er det lækkert. Kan du der? Ha! Okay. Hvad, det er ikke min, vel? Sygt nok. Jeg tænker faktisk en... Altså, jeg burde måske... Jeg køber bare lige smokes. Hvad med, hvis man smoker dobbeltdoors dernede, så de skal løbe ud igennem smoken? Hold nu kæft, mand. Never mind. Nice. Ja, jeg synes nok, jeg kunne se en dernede i graven. Det er grave. Hvor fanden er det på? Wow. Stærkt. Vi har en der kommer over bag ved dem nu. Igennem dobbeltdoors. Altså hvis de kommer short, hvis jeg sender en short eller midt, så er det lidt irriterende. Holy balls. Og jeg får også en assist på en, sygt nok. Nå, nu er jeg så den eneste. Nu er jeg så den eneste, så. It was. Nice try, nice try. Nice try. Hold da op, der kom mange nades ud på lang der. Det må man sgu give dem. Det må man fandme give dem. Altså, nades, det har de da nok af. Jeg tror faktisk, jeg prøver en smoke den her gang. Hvis jeg kan nå det. Smoke dørene derhenne. Jeg står godt til det den her gang. Nice. Jeg ved ikke, der kan jo sagtens være en forbi her over ved containeren. Men okay. Var det en popflash på double doors, eller var det et andet sted? Tre stykker, som ikke de... Det kan være, at de har været her med en rotator. Who knows? Jeg er nødt til at spille tålmodigt her. Det kunne være stort at gå ind 3-5. Jeg føler virkelig, vi er blevet bollet her, men hvis jeg går ind til halvleg 3-5, så synes jeg, at det er sådan rimelig godt i forhold til, hvad det kunne have været. Men vi må gå ud fra, at de rotator B her. This is a B, guys. It's B? Yeah. Alright, thanks for info, I'm coming. Yeah. Fuck.
Eller med skidt det der. Eller med skidt, jeg ikke får ham første gang der. Men jeg fik den ene for assist på den anden. Counter-terrorists win. 3-5. 3-5, okay. Nice. 3-5 kan jeg godt leve med. Jeg synes, vi har fået en ordentlig røvfuld faktisk, så at vi kun er bagud med 2, er måske okay. Det er måske okay. Okay, lad os gøre, hvad vi kan her. Vi vandt pistolrunden sidste gang. Den her, den kommer til at være altafgørende. Let's go away. Because bomb... Hvad? Bomb is A. Go away because bomb is A. Eller hvad var, hvad var det for en rationalisering, der lige gik igennem hans hoved? Okay. So we go away because, you know, just because we can go away, so you know. Det var en god HE det der. Sætter mig ned med halv damage, inden de overhovedet har mødt mig. Jeg tænker, det er altid godt lige at holde røven clear her. Så de her første runder, der løber folk bare ud i os. Så der kommer tit bare en løbende rundt. Jeg har ingen nades til at hjælpe her. Og jeg fik også ham den næste med headshot. Nej, det var mig. Nej, jeg lagde. Jeg skulle til at lade. Jeg så slet ikke ham der på grund af min gun. Jeg fik 2 med headshots der. Men guys, go please fast round. Hello. I go B and push fast. So I go and please just you know Jeg ved ikke hvad din idé er. Jeg er sikker på det er en god idé, men jeg ved ikke hvad det er. Jeg ved ikke hvad den kan. Hvis vi bliver nated her, så er det nok ikke en god idé. Nice. Plant. Okay. Wow. Wow. Det er dark. Sådan, mand. Sådan. Okay. God runde. Der kommer vi hurtigt ind for plantet. Det var også hans idé. Han sagde, den var god. Jeg var bare ikke lige klar over, hvad hans idé var, men det var en god idé. Det var det. Bagud med 2 her. Altså, den er ikke tabt, men den er streng. Jeg tror faktisk, jeg går ud igennem midt den her gang. Ej, jeg har bomben. Vi har 2, der går. We got too long. Ja, vi fik en. Var det ude på lang, eller hvad var det? One, så skal please be careful. Clear. Det havde jeg ikke regnet med at komme forbi det der. Men det gør jeg. Planter til kort, så vi kan gå trække tilbage på kort. Og guard den herovre. Så trækker jeg mig tilbage til korten, så kan jeg altid guard bomben herfra. En tilbage. Nice. Hvor er det stort, mand. Stort, ligesom når man skal på toilet efter en bytur, ikke? Er det bare vælter ud i så store mængder, man har svært ved at forstå det. Easy. Altså, vi er en runde fra en uafgjort her. Okay, go A. Er det? Okay. Ja. Jamen, jeg tager faktisk smokes med den her gang, så i hvert fald en. Smoker spawn, fordi jeg synes altid, at de står med en AWP dernede, så tagger ind i benene, når man kommer hoppende som en idiot. Vi kommer ud her. Wow. Jeg prøver virkelig at ramme ham der, uden at ramme min mate. One is so good.
nemlig. Lad os bare smoke ned her. Go, go, go. Okay. Very nice, very nice, very nice. Please, jeg har slidt nogen derovre, det kunne bare være drømmen. Jeg skal lade her, jeg skal lade her. Oh nice, spot det der. 3 mod 1. Oh! Nice. Oh! Altså, hvis han har wallhack, så ved jeg ikke. Altså, så skulle han nok have skudt igennem kassen, men det er måske nok lidt, også, lidt for suspekt, hvis han gør det. Kører en røg igen her. Okay, okay, okay. Jeg har en 9K her, burde jeg også købe en gun måske? Who knows? Det er uafgjort, det her, det er sindssygt. Det føles som om, at de bare har whoopet os for sindssygt. Men lige pludselig. Kommer ud på korten her, det er fandme også lækkert. Var der en, der lige kastede Molo der før mig? Jeg hørte bare lige lyden. Han er ramt. Han er ramt mere. Nej! Hvis jeg havde fået ham, så havde det kraftigt med været sygt, mand. Så havde vi været 2 mod 1. Vi havde været 2 mod 1, hvis jeg havde fået ham der. En short in spawn. Burde jeg sige det? Eller han kan også, han kan godt selv høre det. Pas på spawn, mate. Nice try. Nice try. Sat med tæt game. Tættere end hvad jeg synes det burde have været. Det går B. Okay. Ja. Yeah. Jeg har virkelig masser af kraner her. Har lyst til at købe AVP'en. Men ej, jeg skulle have droppet ham der. Jeg skulle have droppet ham der. Ej, Deagle-fyren der. Han skulle have haft et drop. Jeg kommer ind lidt efter dem. Og dermed går jeg lige ned og bare lige sørger for, at vi ikke bliver boldet bagfra i lower. Vi kommer ind her, vi har bomben med. Han planter. Shit. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre her. Wow, var der en... Oh shit! Five. Men hvad er det her nu for noget? Der er en i window! Window! What are you doing? Careful. What the fuck are you doing? Ham der kravlede op i... Oh, ham der kravlede op i window og fik killet ind ved bomben. Ham kunne han se. Jeg er ret sikker på, at jeg spottede ham. Og jeg plejer normalt at tage det rimelig cool i de her situationer, fordi normalvis er det jo mig, der er idioten. Det ved jeg godt. Men bare når det er så tæt, og det er sådan her detaljer, der afgør det, så er det bare træls, der er sådan en, der bare sådan er helt fat svag. Og bare sådan helt... Wow. Wow. City. Godt spillet, mate. Okay. Er det fjolsen her? Som jeg ikke kan bruge, fordi jeg er terrorist. Det er rigtigt. Det er sådan der. Ja. Sidste runde.
sidste runde. Ej, en uafgjort ville være kæmpe her. Altså det her, det er sådan en game, hvor uafgjort, jeg ville være overlykkelig. Det ville jeg også have været selv, hvis vi havde kommet foran, og så det alligevel blev en uafgjort, så havde jeg bare været lykkelig. Altså, bare ud af det game her. Det føles som om, at de har mere styr på det, end vi har. Sådan synes jeg i hvert fald. Jeg har en AWP, jeg vil gerne ud og bruge den. Ej, det er lækkert, det er lækkert. Jeg kommer ud og hjælper. Ej, det har du så ikke brug for. Godkendt, godkendt, godkendt. De er aggressive igennem double doors. Vi kommer ud. Jeg er i graven. Jeg er klar til at hygge. Flashing. Flasher mig selv. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Ej, hvor er det skidt, hvor er det skidt. Okay. Jeg har bumpen! Nej, jeg har bumpen! Cover me, I'm planning, plan, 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 plan. Shit! Hvor er det dårligt, det er mig, jeg vidste ikke, jeg havde bumpen! Jeg havde ikke set, jeg havde bumpen! Ja, og så det alligevel med, det er mig, der taber den. Jeg havde ikke set, jeg havde bumpen. Så ender det faktisk med, at jeg taber den. Og det er jo igen det. Altså, man skal også kigge ind af. Jeg er ikke bedre selv. Jeg havde ikke set, at jeg havde bomben, hvilket også er en kæmpe stor nybegynderfejl. Det skulle jeg jo have set. Men det havde jeg ikke. Jeg havde ikke set, at jeg havde bomben. Tough one. Men 100% ikke godt spillet af mig, altså. Jeg havde bomben, og det var lort. Hey guys, good luck. Okay, så... Vi har fået vores rank tilbage. I den her rangering har vi fået et laus. Et laus. Et nederlag. Et loss. Det er det eneste, vi har fået. One. At least two short. Two short at least. Watch out short. Jamen, der er simpelthen ved med at stå der. Jeg går den anden vej nu. Hvad? Jeg er den eneste tilbage. Wow. No chance. No chance. No chance. Op ad bakke, op ad bakke. Får to frags, men det er desværre de eneste, vi får. Rough start. Sådan det. Så tager vi nok også den næste her, og så må vi komme tilbage i... Wow, de køber simpelthen AUG's, og jeg er bare klar på at spend all their money. Det ved jeg altså ikke helt, om jeg er. Men det burde jeg. Jeg burde jo nok købe. De er alle sammen købt. De er alle sammen købt. Shit. Det er jeg altså ikke helt klar på. Det er jeg altså ikke helt klar på, det her. I need one more. Info. Super. Short, long. Der er ingen, der siger noget. Så. Var det ikke et hit, det der? Nice. Der er en, der forbi. One is sight. Det kan han selvfølgelig være ligeglad med, når han står med sin P90, så hygger den af. De er ikke plantet. Okay, hvor er det godkendt, det der, mate. Hvor er det bare godkendt. Where is bomb? Nice. Fandme well played, det der. Han flasher op. Får ham fuldstændig outplayed, det der. Virkelig nice, virkelig nice, virkelig nice. Okay. Godt. Godt, godt, godt. Det duer ikke, det her. Hvad gør vi her, drenge? Hvad gør vi her? Jeg går i hvert fald lige over og moloer. Ah, vi er 4A her. Det er jeg ikke glad for at se. Vil du gerne rush? Jeg skulle bare kastet. Jeg skulle have skidt på, at han rushede ind. Jeg skulle bare kastet. For at lukke den af. Jeg skulle bare holde mig til planen, og det var at lukke den af. Jeg ville have moloet.
rammer ham. Men har åbenbart ikke slidt ham med naden. Jeg skulle bare have kastet den molo. Det kunne jeg også sagtens, han drejede jo af. Og løb ikke igennem dobbelt års. Det var så ham, jeg gerne ville give et web, eller hvad? Nej, okay, han har en P90. Nice! Nice! Og med det der våben på den afstand, jeg kan kun stille mig bag det og sige, good job! Nice, guys. Forsisten på ham der, det var nok scout-skuddet. Jeg ved ikke, hvordan jeg ligger nummer 1. Synes ikke, jeg spiller fantastisk, men det gør jeg. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg køber flashes, hvis jeg skulle... Jeg køber 5 også defuse. Bare hvis jeg skal komme op på site på en eller anden måde, hvis de kommer igennem... Hvis de kommer igennem long og går på site, så har jeg lige defuse og flashes med, men jeg tror ikke på, at de kommer igennem korten her. Det er i hvert fald ikke planen, at de gør. Hvad mindre de smoker den rigtig godt og grundigt af. Eller at der kommer en midt og pusher mig. Det kunne de også godt finde på. Er det korten, de kommer forbi nu? Eller lang, som jeg præcis snakkede om? Nej, det er det ikke, for vi har også en sniper lang, og han rydder op dernede. Og okay, der er et enkelt AK-kill der. Bump mig ned. Nice. Virkelig, virkelig, virkelig nice, drenge. Jeg ved ikke, hvor han er. Good job, guys. Sindssygt, sindssygt, sindssygt. Så vi taber den første runde, og har virkelig bare blæst forbi dem siden. Rigtig lækkert. Overvejer jeg at gå ned igen. Nej, jeg holder helt sikkert korten. Det fungerer. Jeg holder korten. Jeg går ikke langt. Yes. Godt. Jeg har på fornemmelsen, det der defusal kit, det bliver crucial på et eller andet tidspunkt. De har også en AVP'er, der går og kigger lidt. Og hygger. Vil de ud på korten? Wow. Jeg bliver først ramt igennem med scouten og bagefter. Nej, det er sgu scouten, jeg dør til. Jeg bliver... Og jeg får en assist på ham der. Jeg rammer også ind igennem døren. Nå, så det er AK'en, jeg bliver ramt af. Og så scouten finisher mig med et bodyshot. Sygt nok. Så ham med AK rammer også. Jeg har også fået vide i kommentarfeltet, at når jeg croucher, så stikker min røv vist nok lidt ud. Og dermed kan de se mig, før jeg kan se dem. Så det kan godt være, at de kunne ane mig. Og derfor plukket igennem. Virkelig et elendigt forsøg på at holde korten, jeg laver der. Afgjort så dårligt. Nok også derfor, vi ultimativt taber den. Tør jeg ofre big money på en AVP igen her? Han har 10k ham der. Jeg tror faktisk, jeg kører AOG. Han køber auto. Det er sgu lang tid, jeg har kørt den. Jeg har faktisk ikke købt en auto, imens jeg spillede seriøst. Jeg ved, hvorfor jeg egentlig ikke har det. Jeg synes, den er okay, faktisk. Nice. Er det igennem tunnels, eller hvor er han gang i den? Vi har en, der dækker korten. Vi har en, der er dobbelt doors. Vi har ingen i midten, eller hvad? Jeg begynder lige at prøve, om jeg kan tælle alle indgangene her. Vi har... De er oppe ved B. Ja. Vi har en, der sidder med autosniper inde i B. Det kan nærmest ikke være bedre. Nu er midt nok det eneste problem. Ham autosniperen burde næsten kunne holde det. Altså, den er modbydeligt derinde. Den er modbydelig, hedder det derinde. Hvis han bare kan sidde der og hygge den af. Altså, den er sæt med træls at komme forbi sin auto der. De er i lower nu. Nice, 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 nice. Og lower bliver dækket fra korten. Edder med en godkendt auto der. Der er den altså godt placeret derinde i hjørnet på site. I hjørnet derovre. Og bare sidde og kigge ind i dark med sådan en auto der, så drømmen. Især hvis der bare kommer sådan en hel hold af 5 mennesker. Bare hold den inden. Jeg ved, hvorfor jeg egentlig ikke har købt auto, mens jeg har spillet seriøst. Det er nok bare, fordi jeg foretrækker AVP'en. Der er uhyggeligt. Stille. Det der, det kan jeg jo bare ikke sige noget til. Desværre så skød jeg lidt sent, fordi jeg faktisk lige var ved gang med at snakke og tjekke mappet. Fordi jeg har hørt skud de andre steder fra, så mine øjne svævede lige et millisekund, og det skulle de nok ikke have gjort. Men jeg laver ingen undskyldninger, fordi det var godt spillet der. Han kommer ud, croucher, ser mig og skyder mig, og jeg rammer ham en gang. Lidt ærgerligt, at mit skud ikke når sådan at ødelægge hans sigte fuldstændig, for jeg rammer ham jo, men Jeg synes, mine mates, de er rigtig godt med den her gang.
Det kan man også godt se på mine score. Mine mates, de laver ting den her gang. De er med. Wow, og hvem havde troet det her? Mr. Auto is popping off. Okay. Jeg forsøger mig på korten igen. Prøv at se, om jeg kan holde den. Det skulle være det. Wow, vi har spillet 7 fulde runder. Jeg har fået 5 kills. Jeg bryder mig ikke om det. Jeg bryder mig ikke om det. Og jeg har ingen stjerner. Jeg har ikke gjort dagens god gerning heller. Lad os prøve at se, om vi kan holde korten lidt mere succesfuld den her gang. Det er altid svært her, om de kommer snigende, eller om de kommer hoppende. Han kom bare løbende. Han gjorde ingen af delene. Ja, jeg skulle lige til at sige det! Jeg skulle lige til at sige det! Jeg skulle lige til at sige det. Nu burde jeg nok kigge midt. Altså, i stedet for kort, ikke? At han ikke får mig, det er så vanvittigt. Jeg skal betegne mig selv som ultra heldig her. At jeg stadigvæk er i live og kan dække en position, fordi han skulle have fået mig 3 gange. Man kender sådan timingen efterhånden. Og ved, jeg fik en kort, der kom ikke flere kort, og så er sådan lidt, nu er det nok ved at være tid til, at jeg egentlig kigger midt, fordi de ved, at jeg står hernede. Prøv at tænke, at de rotater B, og jeg bare får lov til at hygge mig helt der. Kan jeg egentlig stå hernede og stadigvæk kigge ind? Nej, det kan jeg ikke. Hvad sker der, drenge? Jeg kan høre, at den er auto, den er i gang. Bumpen er nede. Det har jeg slet ikke set. Det var måske. Okay. Det er ikke... Altså, okay, carpool, karaoke med Steve, okay, det er ikke mit bedste game det her, men vi vinder, jeg har ingen MVP-stjerner her. Køber klassisk armor, det har I jo lært mig, og det er virkelig også godt. Den der er der også mange, der køber. Den har jeg aldrig rigtig prøvet lykken med. Der er også en anden T, der køber den over. Er det ikke det? Jo. Hvad, ja. Jeg går med her i hvert fald. Vi har 4B. Vi har en Lone Ranger Double Door sat ud til. Nu bliver vi bare rushet her fra trappen. Det har jeg bare på fornemmelsen. Åh, det er godkendt det der. Cover me, please. Hvad fanden skete der i baggrunden af det mikrofon? Jeg never mind. Duck. Duck, guys. One duck. Nej. Det må ikke ske. Okay, whew. Okay. Får jeg en stjerne for at plante bomben? Nej, det gjorde jeg ikke. Fordi der var en, der havde fået en masse elimineringer. Så ingen stjerne til Johnny. Øv også. Nå. Men det vigtigste er også bare, at vi vinder. Hvad gør vi her? Tør vi at rush B, hvis de har købt en billig shotgun og står og venter på os, eller hvad? Nej, lad os gå ud i lang, ja. Vi har webs på dem. 5 AKs, man! We're doing the... Whoa. Nice. Jeg tror også, jeg venter her. Jeg fik en, men der er en til kort. Der er 2... Der er i hvert fald en. Var der en til? Så er den bumpen hernede. Bumpen hernede. Jeg er nødt til at lige at... Skidt, mand. Jeg rammer en med 9 damage. Det er det, jeg kunne bidrage med der. 9 damage. Jeg havde ikke lige regnet med, at de kom fra CT. Jeg troede faktisk, han kiggede short. Så skulle jeg faktisk have været tålmodig og bare stå. Men jeg ville tage bomben og gå op og hjælpe på, for jeg troede, han var side. Spændende, sagde jeg. Okay, 7-3. Hvad så? Er det nu, at vi prøver B'eren, eller hvad? Jeg er klar på det, hvis I er... Bomb is going A. Okay. Er det noget mening?
Jeg har ikke købt andet end armor og nade. Regner med, at vi bliver slagtet på vej ind, så kan jeg måske låne et våben. Kom han løbende, og så skubbede han mig bare, eller hvad? Altså, han var i bevægelse, ham der skød mig. Eller var han måske window, ham der egentlig fik mig? Nemlig! Det kunne være sygt, det her. Ej, okay, du går nok slidt. Nice try. Vi kan ham sgu med min AK. En mere, så er vi garanteret en uafgjort. Det vil være nice lige sådan at sige. Okay, nu får vi det mindste uafgjort her. Hvor meget er det? Det er 27, så jeg kan faktisk ikke købe helmet og armor, hvis jeg køber AK. Hvad gør vi her? Tænker, jeg køber full armor og nade. Følger med. Må se, om jeg kan få et web. Det lykkedes ikke så godt sidste gang, der døde jeg lige dengang, jeg fik kastet granaten. Smoker de, eller hvad? Skop. Nice. Nej, han planter. Jeg skal op og hjælp. Giv mig lige to sekunder. En. To. Så samler den den scout op, man! Jeg har fået foreslået mange gange, om ikke jeg burde slå det fra det der auto pickup der. Nej, nej, ikke kast nu. Din mate er ned. Okay, nice. Hvad er det for en flot AK, du ikke kan ramme med der? Okay. Det var nu afgjort. Good job, guys. Alright. Fandme godkendt. Nu køber bare AK. Tænker at should we try B? Okay, let's go B. Ja. I will flash in. Okay. Jeg gjorde mit arbejde. Fik kastet en god flash, synes jeg faktisk. Piller den første, den anden får jeg god skade på. Jeg tror faktisk, de var begge to bare flashet. Jeg ved ikke, hvad det her er. Og så alligevel, jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Det er spændende, det hvad det er. Den nye strategi. Han holder simpelthen T-spawn. Han taber en fight mod en på afstand, der har startpistol. Spændende, det er, hvad jeg vil kalde det. Men under alle omstændigheder. Det føles faktisk rigtig godt. Jeg går ind og dør, ikke også? Men det føles faktisk rigtig godt. Fordi jeg synes, jeg var meget afgørende for den runde der. Jeg vender ikke om. Jeg flasher. Løber ind. Piller den første. Får assisten på den anden. Han stikker af. Saver hans startpistol. Ej, han havde så fået en AWP, skal vi lige sige. Han saver hans AWP. Kæft, det føles godt. Flasher ind. Får den første. Assist på den anden. For at bruge den B. Og gøre til sidst, at vi kan få afsluttet det her game. Mega fedt.